Velkommen tilbage til endnu en video. Jeg tænkte, at det var lang tid siden, vi havde lavet sådan en YouTube-status. Så jeg kommer til at gå igennem mit Skaber Studio, som det jo så hedder. Og lad os da bare springe ud i det med det samme. Så jeg sidder her på computeren, og man kommer op til sit, eller hen til sit Skaber Studio ved at gå ind og så sige YouTube Skaber Studio. Det er sådan meget... eller kontrolpanel kan det også sidde. Det første vi kan se, det er at jeg har 1381 subscribers, og jeg har fået 78 i løbet af de sidste dage, og det er lidt mere end vi plejer. Jeg tror den plejer at ligge på 50, så det går faktisk rigtig meget fremad. Men det er nok også i takt med det her, som vi kan se hernede i oversigten. Jamen der kan vi se, at der er 27.800 visninger, som svarer til 949 timers visning, så der er, I har altså set mine videoer 949 timer. Det er ret meget. Men det er også ret nice, og det er også noget af det, der motiverer en lille smule. Og reklamepenge, det er 519 kroner. Og hvis man holder over her, så kan man se, at normalt ligger det på mellem 10 og 14.000, så den her måned har været en ret god måned. Og det samme med visningstiden ligger 580 til 690. Og det samme med pengene for ads, de ligger på 240 til 320. Men lad os prøve at klikke lidt mere ned i det. Det er altså i hvert fald sådan her, det ser ud. Og herover der kan man se den sidste videos effekt. Den her, den er så lige kommet ind, så der er ikke... Det er faktisk et lidt dårligt eksempel. Men der kan man altså se også, hvordan den klarer sig i forhold til andre videoer. De første 4 timer, 50 minutter, så kan I se, den her, den er 6 ud af 10, så... Det lover okay, altså det er ikke en, den er slet ikke i top 10, det er altid en god indikation. Og så er der noget andet med idéer og de seneste kommentarer, som gør det lidt nemmere for mig at svare. Og min indlæg, det har godt nok ikke klaret sig specielt godt, det indlæg, der er kun én, der har svaret. Og jeg kan også se abonnenter, hvis folk altså er offentlige, men det jeg bruger allermest, det er herinde i analysefeltet eller fanen, hvor man virkelig kan dykke ned i data fra YouTube. Der er oversigt, rækkevidde, engagement, publikum, indtægt og den nye fan research, som er meget sjovt. Den fungerer ikke rigtig på dansk, men så jeg kan ikke bruge den så meget endnu. Men det er altså mine visninger. Man kan se, at det har været en meget... meget karuselleri måned den her måned, og det er egentlig fordi jeg er begyndt at gå lidt mere ind for det her shorts. Hvis vi kører ned, kan I også se her de mest populære i den her periode. I kan se alt det her, de første top 5, det er jo YouTube short videos, de her mellem 15 og 60 minutter, ja 60 sekunder, og de får sygt mange visninger. Så er der så godt nok lige Copenhagen Marathon, som lige den klarer sig rimelig godt, 1100 visninger, og så selvfølgelig, at jeg har vundet mit første løb. Den har også fået godt med visninger. Ellers er det faktisk udelukkende YouTube Shorts. Jeg tror også, man kan se det herinde. Nej, der kommer vi ind lidt senere, så den lukker vi lige ned igen. Men det er altså oversigten, og der plejer jeg at kigge herinde for eksempel. Det er inde i rækkevidde. Der er den faktor, som jeg holder allermest øje med, det er click rate for eksponeringer. Min ligger på 5%, og det er meget, det er den høje ende, eller jeg vil sige, sådan okay. Den plejer at ligge mellem, man siger mellem 3 og 8. Det er altså simpelthen, hvor mange gange, at der er en, der har set skærmbilledet af min video, og så har klikket på den, og det er altså 5%. Fordi der er altså 211.000 eksponeringer, altså 211.000 gange er min video altså blevet vist på YouTube starttid et eller andet sted, men kun 5% er der altså blevet trykket på. Og det er altså thumbnail, det er også noget jeg arbejder lidt mere på, at man kan få thumbnailen til at blive bedre. Men her kan I også se, at de sidste 28 dage, der står short videoer altså for 40% af mine visninger. Det er altså ret meget. Det skal lige sige, short, dem tjener man ikke penge på. Så det er udelukkende eksponeringer. Og så er der noget andet med eksterne kilder, for eksempel, der kan vi se, at den står for 5% af den samlede ved 5% af den samlede mængde visninger. Det er relativt meget, og man kan se, at det kommer fra Facebook og Instagram, og så en lille smule for, jeg ved ikke, WhatsApp. Altså der er nogen, der sidder og sender mine videoer til hinanden, men det er jo også meget cool.
Så er der også noget foreslået video og YouTube-søgninger. Og hernede, det er den anden, jeg bruger rigtig meget, det er, at man kan se... nu kommer jeg til at trykke på den, gjorde jeg ikke. Man kan se, hvad folk de søger på af ord. Så for eksempel kan jeg se her, at det, der er blevet søgt allermest på, det er Copenhagen Marathon 2022, Copenhagen Marathon, CPH Marathon. Og i og med, at jeg ved, at de får rigtig mange eksponeringer, det kan man også gøre ind på Google og sådan noget, men der kan man altså begynde at inkorporere det her i sin video. Så der er super meget data, man kan bruge. Engagement, det er simpelthen visningstid, og her kan jeg se, at der blev set 91 timer på en dag. Og det, den bruger jeg egentlig ikke så meget. Så er der den her gennemsnits visningstid. Grunden til, at den er så lav de her steder, det er fordi, at der er kommet shorts ud, og de er jo kun 15 sekunder, det tæller med i her. Hvis man lige går 90 dage, så fik jeg altså rettet den til 90 dage. Og der kan I se, at den ligger omkring, hvis vi lige hopper herind, omkring de der 2-3 minutter, og det ved jeg ikke, hvad om er godt eller dårligt, altså det er som det er. Selvfølgelig vil man gerne have folk til at se sin video længere, det er også derfor, jeg prøver at have mange små klip, i stedet for ligesom det her, det er sådan en lang snak. Der er nok ikke særlig mange, der har set hertil, men derfor synes jeg stadig, at den fortjener sin video. Så er der lidt om seerne. Man kan se, hvor mange nye seere, der er kommet til, og det er også i forhold til at konvertere nye seere til subscribers. Er det noget, man er god til? Jeg kan fx se, at der er 36.000 unikke seere, det vil sige, at 36.000 fuldstændig unikke seere har altså været inde og se min video, men jeg har jo ikke 36.000 subscribers. Så der er et eller andet der, som for eksempel, det er sådan en ting, man kunne arbejde med. Det er blandt andet sådan noget som at bede folk om at subscribe, lige gøre dem opmærksom på, at man skal subscribe. Det virker, det burde jeg blive lidt bedre til. Jeg plejer bare at smide et billede ned i hjørnet, hvor der subscribe som en god note. Indtægt, jamen det er sjovt nok, vi kan lige sætte den op, bare for sjov. Det er... Jeg har tjent, siden jeg fik monitor, altså reklamer på, der har jeg tjent 3.500, og per 1.000 visninger, der betaler YouTube mig 27,35 kroner. Så hver gang jeg får 1.000 visninger, så får jeg 27,35 kroner, sådan cirka. Det varierer. Og jeg kan så se mine måneder, så det er sådan set sådan det ligger. Vi så er stadig i gang med maj. Maj har været en ret god måned. Der har også været rigtig mange løb, og det er åbenbart sådan nogle videoer, der klarer sig rigtig godt. Og så kan I se, hvilke videoer der klarer sig bedst. Det er rigtig smart i forhold til, at jeg kan prøve at replikere de videoer. Så for eksempel kan jeg se, familietur i Fårup Sommerland var et kæmpe hit. Så næste gang jeg skal i Fårup Sommerland, jamen hvordan kan jeg lave videoen endnu bedre? Men sådan en skal der i hvert fald være. Sådan renser du og vedligeholder du din cykelkæde. Det var en video, Laurits lavede engang på min kanal. Den har altså tjent 65 kroner. Så det kunne være, der skulle mere, noget mere cykelcontent ind. Who knows? Det kommer der så ikke, fordi det er en løbkanal. Men det var sådan nogle overvejelser, man går. Jeg har også set 3 løbtips til at få en bedre eller en hurtigere 5 km tid. Så det kan være, at vi skal ud i nogle flere tips og tricks. Og det er også noget, jeg rigtig gerne vil lave. Og det kommer der også rigtig meget, meget mere af. Det er bare lige det der med tiden. Men det er en dårlig undskyldning. Og så er der lidt med annoncerne og sådan noget. Men ja, og så research. Det er så det nye fan, der er kommet, hvor man kan se mine seers seneste søgninger. Så jeg kan se, det her det er, hvad de har søgt på. Jeg ved ikke, om det er de seneste. Jo, de seneste 28 dage i USA og Indien. Så er der nogen, der har søgt treadmill. Og, altså, så kan man sidde og... Altså, det er sådan noget keyword, noget ligesom fra Google. Som de prøver at inkorporere. Det er sådan set status på min kanal. 1.381 subscribers, og det går i den rigtige retning. Det er super, super fedt. Mega nice, at folk stadig gider at følge med. Og skriver kommentarer og liker og alt det der. Og klikker på annoncer selvfølgelig. Så det var simpelthen en kort lille status på, hvor YouTube er henne af. Lige pt. Jeg synes, at vi kan lige så godt gøre det, så åbent som muligt, så jeg har ikke noget at skjule herinde, hverken nogen tal eller noget som helst, så de er åben og til fri afbenyttelse, hvad jeg vil sige, I kan desværre ikke logge ind, det tør jeg nu ikke, fordi så rører der nok en video måske, men det er sådan det er, så tusind tak fordi I så med, selvfølgelig like, subscribe til kanalen, og så ses vi
i den næste video. Hej.